Et av vikskiftet er danske badmintonspilleren well Peter Gatti gestur til føreska badmintonsambanden hun. Peter Gatti er en av kjentast og danske badmintonspilleren og gjør noen tøyner ved fløyre All England kappinger sikker hun i en godlig og vunnen Copenhagen masters masterskappingen. Søgnet så før han vær Danmarks morster vær for i halvån øren og er søgjene. Nå er Peter Gatti så i forrige hun her han skal vennje ungar spillere og i klakksvøk og elitospillere og i havn omfra at han skal halte fyrlester i Norrland i husen Peter. Takk. Du har spillet badminton på højest niveau i ja, cirka 20 år. Hvad, hvad er det, der er så fascinerende ved, ved badminton? Uh Huha. Uh -huh. Altså badminton har jo været en, og har været en kæmpe del af mit liv, uh -huh. som, som du siger, i rigtig, rigtig mange år. Og jeg tror, at noget af det, som jeg elsker allermest ved det, det er, at det, det er en sport, hvor du skal være god til mange ting. Du, kan, du skal have, være fysisk rigtig, rigtig stærk, både konditionsmæssigt og styrkemæssigt du skal kunne mental uh, mentalt skal du kunne tænke, du skal kunne lægge en taktik på banen, uh, du skal skulle kunne teknisk uh, kunne udføre hver eneste slag uh, til perfektion uh, og kombinationen af de ting det er noget jeg uh, altid har, det er noget der altid har fascineret mig og nok grunden til at jeg uh, jeg har spillet så mange år. Jeg ja, var du aldrig i tvivl om, at at det just skulle være badminton, der skulle være din uh, sportskræn. Uh, jo, altså da, da jeg var helt lille, uh, der gik ikke mange år, tror jeg ikke, for at mine forældre fandt ud af, at alt det havde med en bold at gøre. Det, det synes jeg var, var sjovt, uh, og jeg opfandt selv alle mulige spil derhjemme i gangen og, og så videre. Og startede så på fodbold, da jeg var fire, og mine forældre spillede i den lokale klub uh, og tog mig så med uh, til badminton og var søde til at spille lidt med mig, lidt efter at de selv havde spillet, og lige pludselig, jamen, så, så fattede jeg også interesse for det, og fodbold var jo om sommeren, og så kunne badminton være om vinteren. Så jeg startede på badminton, da jeg var 6 år. Um, og så fyldtes de to ting uh, sådan set ad, indtil jeg var 12-13 år. Jeg prøvede også andre ting. Jeg prøvede noget basketball, tennis og, og, så videre. Men det var de to ting, der ligesom skilte sig ud. Um, og det, var de to idrætsgrene var jeg helt vild med. Så da jeg bliver 12-13 år, så skal jeg så vælge, fordi min far får arbejde i Aarhus. Og så flytter vi så, eller hele familien selvfølgelig, derned. Og så det var et godt tidspunkt at sige, okay, jeg kunne ikke fortsætte med begge dele. Så jeg blev nødt til at vælge, vælge fra, og der valgte jeg så, jeg valgte så badminton som, som den sport, jeg ville satse på. Fordi at jeg, jeg kunne godt lide det her med, at jeg var alene på banen. Og fodbold, det, der kunne jeg spille en fantastisk kamp, og alligevel så tabte vi 3-0. Øh, og det havde jeg nogle gange lidt svært ved at, ved at kapere Men til gengæld har jeg så savnet fodbold Og det har været en del af et hold lige siden <lødselig> Men jeg fortryder selvfølgelig ikke mit valg Men du spiller da dobbelt aftaler, Så der er du lidt i, i Ja, det er rigtigt Altså det gør man så ikke så meget mere jo Fordi uh, at, at, at holdturnering ikke fungerer helt på samme måde Som man har gjort før i tiden Men du har ret altså, Og der findes jo også uh, Altså vi har Thomas Cup Vi har VM-forhold EM-forhold osv. Hvor vi får mulighed for at, at have den holdfølelse som, som, er så, som jeg synes er så fed som jeg nævnte indledningsvis, så har du vundet en, masse fra DR Masterskaber til All England, EM og Copenhagen Masters, og du er blevet 35, og når du ser tilbage på din karriere, er du så til, tilfreds med det, du har opnået? <laughs> øhm, selvfølgelig er det. Altså, der er ingen tvivl om, jeg vil selvfølgelig rigtig gerne have haft en OL-medalje eller en VM-titel. jeg har jo, jeg ved faktisk ikke, om det er fem eller seks VM-medaljer og har sølvmedaljer og så videre. Um, så jeg kunne godt, jeg ville gerne have haft den her guldmedalje. Um, og muligheden, hvad kan man sige, har også været der, men jeg har, altså, en blanding af, af held og en blanding af, at jeg har mødt modstandere, som simpelthen har været bedre end mig på de enkelte dage, har gjort, at, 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 jeg står her uden en af dem. Og det, det er også okay. Um, men er den mulighed passeret? Uh, den er passeret nu. <laughs> det er slut nu. Uh, sidste chance var nu her ved, ved OLE i London, og selvom jeg ikke fik medalje, så er jeg stadigvæk rigtig glad og, og stolt over de, de præstationer, jeg leverede der. Hvor længe bliver du ved? Jeg, bliver kun ved? jeg er i gang med de sidste fire måneder af min, af min karriere, så det er meget specielt at gå ind i den her fase nu. Som jeg sagde før, så var OL det sidste store, rigtig store turnering, og nu trapper jeg så ned og spiller så Japan Open, Danmark Open, French Open, og slutter så af med en kamp mellem danne i Copenhagen Masters den 27. december, og så er det helt slut. Og hvad skal der så ske? Jeg ved det ikke endnu. Uh, lige nu, uh, altså jeg har en god idé om det, men uh, lige nu er der en del forskellige ting i spil, og jeg regner med, at jeg fortsætter som træner, uh, eller bliver træner uh, i en eller anden sammenhæng, som jeg har stadigvæk berøring med badminton. Uh, det ligger så dybt i mig, at, og jeg har fungeret som træner i rigtig mange uh, sammenhænge i løbet af det sidste, også mens jeg har været aktiv i, gennem de sidste 15 år. Så jeg vil gerne fortsætte uh, som træner, men i hvilken sammenhæng, det ved jeg ikke. Uh, jeg vil gerne blive hjemme. Jeg vil helst ikke rejse så meget, så der er nogle øh, der er nogle betingelser, jeg gerne vil have opfyldt i det, i det job, jeg kommer til her. Nu er du så uh, her på ferien denne weekend. Kender du nogen tilfældig mm, Nej, det må jeg være ærlig at sige, at det gør jeg ikke. Um, ikke så meget. <laughs> så det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Um, jeg var en smut på Grønland uh, sidste år, um, som var en, en kæmpe oplevelse og har en fornemmelse for, at der kendte jeg heller ikke uh, noget til til Grønlands så jeg, jeg ser meget frem til det. Jeg er allerede dybt imponeret over naturen som, som der er heroppe og de andre oplevelser som vi måske får med i løbet af de her dage. Men i kombination af at at, at at komme til at kende nogle af de, øh, af de, de unge Bamsen folk her på på Færøerne for at vise dem hvordan jeg træner, hvordan jeg har trænet igennem hele mit liv. Få en fornemmelse af hvordan de er, som hvordan kulturen er heroppe og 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 så forhåbentlig også få lidt oplevelser med på, på siden. Hvor tidligt kan man spotte talenter inden for badminton? Det kan man ret tidligt, vil jeg mene. Men det kommer lidt an på, hvilke øjne, der sådan kigger på det. Når børn er meget altså i en meget ung alder, så handler det jo meget om potentiale, og ikke så meget om, hvilket niveau de egentlig spiller på på det tidspunkt. Så jeg vil kigge meget på jamen deres måde at slå til bolden på, deres måde at bevæge sig på og også deres måde at tænke på, og deres mentale indstilling til, at, til det at træne, og, og, til det at lave øvelser, og lave og spille ind på banen og så videre. Måden man er over for sine konkurrenter og sine kollegaer på. Er det en stor del af det, det mentale? At det mentale er kolossal stor betydning i, i, i badminton. Øhm, når du står inde på banen, nu spiller jeg jo single, og ellers er det så dobbelt, hvor du har en, en marker, men står du ind på banen, så er du alene. Så er der ikke nogen andre, der kan, der kan hjælpe dig. Du kan få lidt coaching imellem sæt og, og undervejs i sættene, men det er dig selv, der skal, der skal sørge for at have, være i den helt rette stemning for, at du kan præstere bedst muligt. Og der er mange mentale aspekter, der, der spiller ind der. Jeg har jo været vant til at, at leve med det presse af de sidste 15 år, at hver gang jeg går på en badmintonbane, så skal jeg vinde. Med mindre del end den eller lige til jeg står overfor. Og, og det pres har selvfølgelig været enormt stort, men det har også været en del af min benzin, det har været en del af min drivkraft at arbejde med sig selv på det mentale område og komme igennem de udfordringer, der har været, de op- og nedture fordi når du er på højeste niveau, og som jeg sagde før, så det pres der er, jamen det gør jo, at du vil komme igennem nogle nedture også, hvor, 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 hvor du er skuffet hvor du er frustreret over, at spillet ikke fungerer og så er det alle de gode ting, hvor det hele kører, og, og, og du vinder Øhm, og de, de op- og nedture, de aspekter, der er, det er den måde at arbejde med sig selv på, det, det elsker jeg. Og er det specielt, når man er lidt nede at, at der er brug for at arbejde med, med sig selv, eller skal man også det, når man er på toppen? Nej, det, det, det er faktisk begge dele, ikke? Men man, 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 du har ret i, at man kan sige, der hvor du udvikler dig allermest, det er, når du er... Er, er, lidt, er, lidt nede, og tingene ser svære ud. Og, og det er også der, foran, at sådan bliver skilt fra bukkene, hvis man kan sige det. Apropos, at vi er her på ferien. <laughs> der, der, er mange talenter i verden og der har været ufattelig mange gode spillere. Men fra at du er en god spiller og et godt talent til, at du bliver i, top, i verdenstoppen, så er det nok det mentale og den vilje, du har til at arbejde med dig selv, når tingene de går dig imod. Både på banen og uden for banen, og når du har perioder, hvor spillet ikke lige kører. Og så er det altså, at man ser, hvem, hvem kan og hvem kan ikke hive sig selv op, hvem øh, hvem tør at arbejde med sig selv. Det er der, hvor det bliver, det bliver svært og udfordrende. Ja, hvor ung er man, når man øh, lægger mærke til, til, at at det her er nok det? Ja, men det kan man se øh, altså, i mange forskellige facetter. Jeg skal jo ikke udtale mig om mig selv, det, må, det er der andre, der ligesom har kigget på mig på det tidspunkt, men jeg har lavet en del talentarbejde allerede nu, øh, og... Det er sådan ret tydeligt for mig at se, at når vi nærmer os de ting, der bliver svære, de udfordrende ting, lad os sige, at du starter en træningsuge om mandagen, så er man frisk og har masser af kræfter, fordi man har haft det måske to dage fri i weekenden. Når vi så kommer hen til fredag, og man har været igennem 7-8 hårde træningspas, så er det, at man kan se, hvem har stadigvæk staminaen rent mentalt og fysisk osv. til at lave en rigtig god træning fredag, og så gå på weekenden. Og så er der andre, der simpelthen give op øh, og, og, stille og roligt fader og, og, ikke har, kan bygge den øh, vilje op, som der skal til. Så det er et meget godt eksempel på at se, hvem, øh, hvor man skiller sig ud hen. Vi kunne snakke længe om det her, Peter. Vi bliver nødt til, Uhovedet at, meget at <laughs> vi bliver nødt til at slutte det. Men, men, først kunne jeg tænke mig at, at spørge dig, at du skal holde foredrag i nordshus i morgen eftermiddag kl. 17, tror jeg det er. Hvad vil du fortælle? Jamen, jeg tror egentlig ikke, at det kommer til at fungere så meget som et foredrag. Jeg tror egentlig mere, det, det, det er et spørgsmål om, at, for ja, jeg, jeg har lavet de her ting rigtig mange gange, og jeg kan kan snakke, som du lige hørte i, i timersvis. Jeg tror, det der er vigtigt for mig, det er egentlig at høre, hvad det færiske folk øh, gerne vil vide fra mig, og så skal jeg nok fortælle og fortælle og fortælle. Øh, men altså, jeg vil selvfølgelig fortælle om om øh, hvad det er for et liv, som jeg har levet i de sidste mange mange år, hvilke konsekvenser det har ved øh, hvordan man hvordan ens liv ligesom bliver alt i ens liv bliver indrettet efter det at, være, at skulle performe på en badmintonbane. Det er specielt. Men jeg må også sige, som jeg sagde før, at det, det, er noget, som jeg... Der er ikke nogen, der presser mig til det her på noget tidspunkt. Det er mig selv, der har drevet det, og jeg har nyt hvert sekund, og, og nu er det så snart ved at være, ved at være slut. Ja. Fint. Jeg vil sige tak for besøget, og endnu en gang velkommen til færgen. Mange tak, det var slet.